Jeg står her med Victor og Frederik fra Bankskolen, og de har lige vundet 5-2 over Bagnehøj, og de er brødre. Og hvordan er det at være brødre på sådan et hold? Kan man komme ud af det? Kan man skændes med, når man er brødre, eller hvad? Kommer man godt ud af det? Godt ud af det? Ja, det gør man, fordi man kender hinanden rigtig godt, og så jeg ved altid, hvor han er på banen. Det gør sgu nemmere. Spiller I sammen til daglig? Ja, det gør vi. Hvor spiller I, Victor? Vi spiller i Lysing. I Lysing? Ja. Okay. Så I har altså alle forudsætninger for at finde hinanden i de små huller der? Ja, I fik også fidusen sidste år en enkelt gang hver, ja. Kan jeg huske. Og I er også et par af de toneangivende i dag. Hvor langt når I i år? Længere. Finalen. Hvad er længere, Frederik? Finalen. Vi kommer for at tage det. Det synes jeg er... Det er en god indstilling at have til det. Så I vil gå hele vejen. Vi ses i parken. Ja. Okay, vi ses i parken. Ja. Tak skal du have. På gensyn. Selv tak.